Okay, ja. Jeg begynder med en videolog nu. Her til dags. Hvordan vil du vurdere din egen arbejdsindsats i timerne? Og begrunde mig selv med en karakter. Indtil videre i det her skoleår, synes jeg ikke, at jeg har været vildt meget på inde i timerne eller noget. En del mindre, end jeg plejer at være, faktisk. Jeg vil nok give mig selv karakteren 4. Jo, i forhold til mit niveau og hvor meget jeg er på i timerne. Ja. Og hvad kan jeg så gøre bedre ved det, tænker jeg nok. Det er jeg er ikke helt sikker. Ja, række fingeren mere op, sige noget mere i timerne, bare være mere på, sådan på den måde. Jeg ved det ikke. Ja, det er nok det. På en skala fra 1 til 5, hvor tæt er du på at nå lidt læringsmålene? Der står fejl ved hvor. Men, jeg har ingen idé om, hvad læringsmålene er for 10. klasse. Men tror jeg vil ligge på sådan en skala, jeg ved det ikke, 2, 3, 2,5 deromkring. Jeg har ingen idé om det, faktisk. Jeg kan gennemgå en analyse og finde tema og budskab i en given tekst. Ja, det vil jeg godt sige, jeg kan. Jeg har da gennemgået en masse tekster i min egen skole og analyseret dem og fundet noget budskab og sådan noget. Og temaer også. Så ja, det vil jeg godt sige, jeg kan. Og jeg kan fortolke og perspektivere tekstens tema og budskab til andre tekster sammen med eget liv. Ja, jeg har for eksempel læst Den grimme melding her til afgangsprøven i en klasse. Der har jeg også perspektiveret til noget til mine andre liv og til nogle andre emner i livet og ja, alt muligt. Til andre tekster også. Så det kan jeg godt. Og jeg kan reflektere over udskrevne regler og normer samt diskutere dem. Ja, det vil jeg også godt sige, jeg kan. Ja, det er der ikke noget stort problem i. Jeg kan digte videre på roller, miljøer med mere i forbindelse med temaer og tekster. Ja, til min prøve i dans, der havde jeg valgt sådan en, jeg skulle skrive videre på en lille historie, og så digte videre på den. Og det synes jeg faktisk gik meget fint, og jeg havde fint nemt ved. Jeg kan sagtens skrive noget, så længe det er en historie, jeg selv opdigter eller finder på, eller sådan noget. Så kan jeg godt skrive noget. Hvordan lærer jeg bedst? Ja, jeg er ikke helt 100 selv på det med dansk, men så længe det er noget, jeg godt selv kan lide, eller synes er en lille smule sjovt, og det ikke er helt dødkedeligt, så tror jeg nok, jeg lærer bedre end det. Hvis det er noget, der bare er en lille smule sjovt, tænker jeg. Hvad har du fået mest ud af i denne uges undervisning? Vær specifik. Ja, har ikke rigtig haft dansk endnu i den her uge. Så det er sådan jeg tror, jeg må tage... sidste uge var jeg heller ikke til dansk fredag, for der skulle jeg hjem til tandlæge. Og onsdag, der var jeg k'er. Og mandag, hvad var der der? Det kan sgu godt være dansk der. Det kan jeg ikke helt huske. Eller jo, jeg havde da dansk i mandags. Der så jeg filmen. Ja, den der film om alkoholikeren og hans liv og hans venner og alt det, der sker der. Ja, hvad har jeg fået ud af det? Det er godt, at der var popcorn og sodavand. Jeg ved det ikke helt. Hvad har jeg fået mest ud af? Ja, det ved jeg ikke helt. Jeg går lige videre. Hvad er din mål? Jeg kan slet ikke tale. Din mål for næste uge? Ja, jeg kan ikke så godt lide at sætte mål. Det er ikke lige mig i hvert fald. Jeg plejer bare ikke at sætte mål. Jeg gider ikke rigtig at gøre sådan lidt meget for at overholde dem eller noget.
Men hvis der skulle være nogen, så er det være mere aktiv i teamen, deltage noget mere, række fingre med op og sige noget med, altså når, jeg ved det ikke, lave alle lektierne. Ja, det her er en af dem i hvert fald. Ja, det er vist det. Jeg ved ikke helt lige den der med i denne uges undervisning, hvad jeg har fået mest ud af. Det er ikke lige nogen idéer. Det er det. Hej.